21. december. Jeg vågnede ved, at far ruskede hårdt i mig, samtidig med at han kaldte på Tarik. Vi var kommet hjem fra rådhuset kl. 6 om morgenen og var faldet i søvn med det samme. Super vildt trætte. Jeg så halvt i søvne på uret, der viste lidt i 12. Tarik, Iqbal, I må altså vågne, råbte far. Hvad sker der lige for dig, far? Du sagde jo selv, at vi ikke behøvede at gå i skole i dag, mumlede jeg og prøvede at trække dynen op over hovedet igen. Det med julepynten har været i radioen og tv-avisen hele morgenen, sagde han ivrigt. Kom nu med ind i stuen og se. Jeg var straks helt vågen, og det samme var Tarik. Vi drønede ind i stuen, hvor onkel allerede sad klistret til fjernsynet med sin nissehue på. Der var sgu et indslag tidligere, hvor man næsten kunne se mig. Er det ikke bare fedt? Jeg var sgu næsten på, og det kan være, at de viser det igen, sagde han og savlede ned af sin trøje. Vi satte os ved siden af ham og ventede i spænding på, at tv-avisen skulle begynde. Klokken 12 startede nyhederne. God middag. Her den 21. december, hvor julemiraklernes tid åbenbart ikke er forbi. På mystisk vis er al den julepynt, som langsomt er forsvundet i løbet af december måned, dukket op i nattens løb. Vi stiller om til vores live-reporter, Jesper Bramseby, der står på Rådhuspladsen. Jesper, hvad kan du fortælle om den mystiske julesag? Spurgte studieværten. En mand iført briller, en Liverpool-kasket og med stor hvid mikrofon i hånden, hvor der stod DR med røde bogstaver, tonet frem på skærmen. Jeg står her live på Rådhuspladsen, og ikke nok med, at julepynten er kommet tilbage på gader og stræder, det gælder sørme også det store juletræ på Rådhuspladsen. Ja, det er et sandt mirakel, vi oplever her i København. Jeg står her med politidirektør Willum Clausen. Willum Clausen, hvad kan I sige om dette mirakel? Jesper Bramsby holdt mikrofonen hen mod en mand med en stor kasket på hovedet og en sort politiuniform med en masse guld og stjerner over det hele. Ja, det er jo en lidt underlig sag, det her. Jeg har ikke været helt glad for den, svarede politidirektøren. Det er sgu fordi, han er med i komplottet, den skiderik, råbte Tarik. Shh, for pokker. Vi skal høre, hvad han har at sige, afbrød jeg. Hvad har I afgjort for at opklare hele denne sag? Det virker jo mystisk på os andre, at det ikke er lykkedes, sagde Jesper Bramsby. Nu skal du ikke komme for godt i gang til en røde lejesvand. Vi har ikke haft nogen spor at gå efter, men nu har overborgmesteren og jeg styr på sagen, brummede politidirektøren vredt. Styr på sagen? Nå ja, men vi har faktisk optagelser af de mennesker, der har kørt rundt i København i 3 store lastbiler og hængte julepynten tilbage, sagde Jesper Bramsby. Ja, det ved jeg, og det kan jeg slet ikke kommentere, for det gør overborgmesteren snart. Men jeg kan afsløre, at politiet fandt en af gerningsmændene sovende inde på Københavns Rådhus, nærmere bestemt i kælderen. Kan de afsløre hans identitet? Spurgte Jesper Bramsby. Det kan jeg på ingen måde. Udover at han er en hvid mand og hedder Christian Vivanders Akron Barok Jacobsen. Mere kan jeg ikke afsløre, svarede politidirektøren. Det lyder som en grønlænder, og vi stiller vist tilbage til studiet, sagde Jesper Bramsby og rettede på sine briller. Shit, mand. Vi glemte sgu Christian inde på Rådhuset, sagde Tarik. Ja, men hvad mener de med, at de har styr på sagen, spurgte jeg. Men blev det samme afbrudt af mere nyt fra TV-avisen. Ja, og nu videre i samme sag. TV-avisen er kommet i besiddelse af op til flere optagelser fra byens overvågningskameraer af de mennesker, der kørte rundt i København og hængte julepynt op i nat. Det er godt nok nogle meget dårlige optagelser, men det viser en heftig aktivitet. Nu viste de nogle ret slørede billeder af 3 lastbiler, der kom kørende med julepynt, og af os, der rendte rundt og hængte op i gaderne. Der var optagelser både fra Østerbro, Vesterbro, Amager og Frederiksberg. Hey, mander, var det ikke mig? Råbte onkel. Hold nu din kæft, Rafik, sagde far. Politiet vil gerne i kontakt med de mennesker, der har sørget for, at der er kommet julepynt i gaderne, sagde studieværten glad. Shit, hvad gør vi så med Christian? Spurgte jeg. Ja, han må altså bare klare sig selv, Iqbal, svarede far. Shh, der kommer noget om Rådhuset, råbte Tarik. Se der! Vi har lige fået et telegram ind ad døren fra Københavns Rådhus og stiller direkte om til min kollega Jesper Martini. Og hvad kan du så fortælle? Spurgte studieværten. Ja, goddag. Det er meget dramatisk. Det er sådan, at Københavns overborgmester netop har meddelt, at al julepynten i København har været stjålet af kinesiske embedsmænd. Overborgmesteren har personligt opklaret denne sag. Jeg står her med politisk kommentator Peter Michael Mogensen Christiansen. Og hvad kan du egentlig sige om den højdramatiske situation?
spurgte Jesper Martini alvorligt. Det er jo helt vildt, svarede Peter Michael Mogens Christiansen. Tak for den knivskarpe politiske analyse. Jeg kan også fortælle seerne, der går rygter om, at en kinesisk delegation er landet i Kastrup Lufthavn her til morgen. De skulle åbenbart hente julepynten, men ifølge TV-avisens kilder sørgede overborgmesteren og politidirektøren personligt for, at de aldrig kom ind i landet. Surt for kineserne, men meget heldigt for os, sagde Jesper Martini. Tak for det, Jesper Martini. Og vi vender tilbage til den dramatiske situation på Københavns Rådhus i vores næste TV-avis, hvor vi går i dybden med, hvordan overborgmesteren og politidirektøren har reddet julen. Og nu til noget helt andet, sagde studieværten. Tivoli har i dag måtte vinke farvel til en kær medarbejder, nemlig Pjavert, der efter at have været vendt tilbage til sit job på Pantomimeteatret, har truffet en hurtig beslutning om at realisere en gammel drøm om at flytte til Tibet for at åbne en Kina-grill. Jeg slukkede fjernsynet og kiggede på Tariq. De sagde, at det var overborgmesteren og politidirektøren, de skiderikker, der havde reddet København, sagde han surt. Fuck det. Det vigtigste er da, at København er reddet, råbte jeg, og kunne ikke lade være med at hoppe i sofaen af glæde. Tariq så lidt tænksom ud. Så stak han i et smil og hoppede op til mig sammen med onkel og far. Olé, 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 råbte vi i munden på hinanden. Det var bare totalt mega fedt og den største optur i verden. Vi havde fået julepynten tilbage, men det vigtigste var nok, at vi havde reddet København fra enden som en kinesisk provins, der skulle hedde København og have et gigantisk atomkraftværk. Yes, mand, og så kan de sgu beholde deres spisepinde, råbte jeg. Det bankede på døren, og hr. Vibrant, Kasim og Mr. Katanka væltede ind. Kasim og Mr. Katanka dansede med, da de kom ind i stuen og så os andre gå amok. Walla Billa, siger jeg, for fanden, det gør jeg, og sværger vi de svedigste svin på hele den Nørrebro, mand. Det var i den der tv, mand, råbte Kasim. Ja, mand, vi er de vildeste svin, mand. Vi er afrikaner, mand, råbte Mr. Katanka og dansede sin afrikanske stammedans. Kom nu, hr. Vibrant, kom og dans med dine sorte fætre, råbte onkel. Nej, det der nærdans er altså ikke lige noget for mig. Det er jo ikke, fordi jeg ikke kan. Vi dansede tit, da jeg var lejesoldat i det sorte Afrika for mange år siden. Men jeg er da glad. Se, jeg smiler, sagde hr. Vibrant og viste sit gule tandsæt frem, så vi alle kunne se det. Det bankede pludselig meget hårdt på døren. Løb ud og åbn, råbte far og skrålede. Olé, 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 olé. Jeg løb ud i gangen og åbnede døren til synet af 2 betjente og Christian med den lille gris i snor. Dog, det er politiet. Kender I denne mand? Spurgte betjenten og pegede på Christian, der var helt bleg og så ud, som om han var i trance. Ja, svarede jeg. Dags, jeg er også fra politiet. Og hvad med den der bitte gris? Kender I den? Spurgte den anden betjent, der var en kvinde. Ja, kender. Jeg ved da, hvem den er, svarede jeg. Må vi komme ind? Spurgte den første betjent. Jeg lukkede betjentene ind sammen med Christian og den lille gris. Christian fulgte bare med, som om han gik i søvne, og grisen fulgte med Christian. Inde i stuen fik de 2 betjente sig noget af en overraskelse ved synet af de dansende og hoppende mennesker i sofaen. Og hr. Vibrant, der stod midt på gulvet og råbte, se, jeg smiler. Dags, det er fra politiet, sagde den kvindelige politibetjent forvirret. Der blev helt stille. Så sagde onkel, jeg sværger, det var ikke mig. Det var dem, der sagde, jeg skulle. Han rakte hænderne i vejret, og det samme gjorde Kasim. Vi er faktisk kommet på grund af denne mand, som vi fandt sovende i kælderen under Rådhuset. Han fik desværre et kæmpe chok og råbte og skreg, da vi vækkede ham, sagde den mandlige betjent. Han har det faktisk lidt svært med uniformer, sagde jeg. Ja, så kan jeg bedre forstå det, sagde betjenten. For vi var jo 35 kampklædte betjente i kælderen på grund af den der store eksplosion i nat. Hey, du politi! Hvorfor har du den der svin med? Det er svin, spurgte Kasim, der stadig stod i sofaen med hænderne oppe. Nå ja, det var jo sådan, at vi fandt frem til Christians adresse og ville følge ham hjem til eventuelle familiemedlemmer. Vi fandt desværre ingen familiemedlemmer, men i stedet grisen her. Nu er det altså bare ulovligt at have landbrugsdyr i lejligheden, og det koster en bøde, sagde en kvindelig politibetjent. Hvad snakker du om? Det der landbrugsdyr? Den er svinmand, svarede Kasim. Ja, det kan man også kalde den, men er der nogen af jer, der kender til den? Spurgte betjenten. Ingen svarede, så betjenten tog grisen med og efterlod Christian, som stadig var i chok.
Det er sgu for meget, de har nakket vores svin. De æder den sikkert på politistationen til jul, sagde onkel. Hvad skal vi gøre med Christian? Spurgte Tarik. Hallo, er der nogen hjemme? Råbte far ham ind i hovedet. Men der var ingen reaktion. Han skal have et chok, så han vågner. Det skal være et kæmpe chok, ellers virker det ikke. Jeg har set den slags masser af gange ved fronten under krigen. Chokterapi, det virker, sagde hr. Vibrant. Hey mand, hvilken chokker skal vi give ham, mand? Spurgte Mr. Katanga. Jeg kunne give ham et ordentligt slag i nakken med en baseballkølle, sagde hr. Vibrant, og var allerede på vej ned til sig selv for at hente en. Nej, er du fuldstændig syg i roen, mand? Vi må finde på noget andet. Tarik for ud i køkkenet og kom tilbage med et stykke kød i hånden. Det her er sgu bedre end napalm, sagde han og svingede kødet foran næsen på Christian. Åh, råbte Christian pludselig og vågnede. Åh, min Gud, ikke kød. Jeg får så dårlig karma. Vi fik beroliget ham og forklaret, hvad der var sket. Han var desværre stadig helt hvid i hovedet og meget angst og sikker på, at det var den dårlige karma, der allerede var begyndt at virke. Og når nu vi er samlet og sidder her og har det så godt, efter alt det, som er sket, skal vi så ikke også bare holde juleaften her hos os? Spurgte far forsigtigt. Mr. Katanga, hr. Vibrant, Kasim og Christian kiggede bare på hinanden og rystede på hovedet. Så rejste de sig og gik. Far sad lidt og stirrede liv i luften, inden han selv rejste sig og gik ind i soveværelset. Det bliver aldrig jul, sagde han og lukkede døren.